Sidste nyt er, at 9. klassens sidste skoledag i år er aflyst. Ej. Trine, det du er ikke. Vi gør det på vores måde. Velkommen til Afdelingen. Hvad der på slanger, og så er det de lojale. Så de penge, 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 de går rundt i ring. For nogen de snakker, nu går lige til sag. Men vi er vant til det, vi overlever. Vi bruger det ikke nu med. For kommunen er alt for nat til at spørge sig resten til de år. Så det er klart, at de sparker døren op og giver en fuck for at bange på. Hvor de panser slet så uden grund, for de gider sig alt for meget. Men alt er smidt væk, så snart de kommer, så ingen er i fart. Advarsel, der kan komme høje og falske toner. Se en dejlig dag det er i dag. 9. er sidste skoledag. Stad sammen selvom der er corona. Ulalala, to på Tina har labolag. Vi vil have hun skal tage det af. Ulalala, Peter Tina elsker os. For vi kan vores engelsk godt. Tina sang giver os god klang. Vi har det rart. Vi dyrker yoga hard. Og det er fuld fart til vi ud af far. For du ovenpå løber en tur til. Og det går ned. Ja det går. Ingen af os siger stille. Vi forstår spil. Så det går ned. På hele skolen findes der kun én træner, én lærer, og hendes navn er Janni DS. Men DS står i virkeligheden for Danmarks supertræner. Og det er hende, der sørger for guldet kommer til Brovst hvert år. Hvem er Danmarks allerbedste håndboldlærer? Janni, Janni, Janni. Janni, Janni, Janni. Janni, Janni, Janni. Janni, Janni, Janni. Hun er en af vores allerbedste soldiers. Hårdene til skuldrene, head and shoulders. Nede på skolen er hun den, der styrer. Og på banen er hun den, der tyrer. Et højt niveau. Janni, du er vildt god. Efter 5 minutter er stilling til 10-2. Janni styrer klassen med sygt mange mål. Og på vores skole kan du høre os råd. Janni, Janni, Janni. Når du læser dem højt, når du går i de strikketrøjer. Og vi ved, de er hjemmelavet. Vi elsker hardcore politik. Når der er vand i Danmark, har vi lyst til at stemme vores Trine Mus. Trine, vi vil med dig til valg, for vi deler de samme holdninger. Trine, vi vil med dig udenfor. Snakker ikke om Italien, Lolland og Spanien. Vi vil meget mere udenfor. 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 Vi vil meget mere udenfor. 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 Ej, hey, godmorgen, Rikard. Godmorgen. Jeg er Sveriges op i dit. Go, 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 shawty. It's your birth. Det er gutterne, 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 gutterne. Godmorgen.
Jeg er ligeglad, jeg er ligeglad. Ej, men det er det fucking urelevant. Ej, Lone, det hedder Ira. Intelligent, alt hvad han siger, det er sandt. Hvad som helst, han åbner munden med at brilliant. Intelligent, den mand er så intelligent. I'm a boss ass bitch, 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 bitch. I'm a boss ass bitch, bitch, bitch. You're my honey bun sugar plum, humpy humpy humpkin. You're my sweetie pie. Damn, that white girl got some ass. Bro, what the fuck? Did those scream mega TMI? Jeg er en papegøje fra Amerika. Altså, det gør jeg da bare overhovedet, ikke? Jeg er stædig. Jeg er stædig. Så, Nina, vi skal simpelthen have en lille færdighedsprøve i dag. Ej, men det mener du simpelthen ikke. Altså, hvad skal meningen være? Vi havde fandme også en i går. Du skælder mig hele tiden ud. Du viser dig op på skæld. Det er jo fucking lige meget. Jeg fortæller alligevel. Når solen den står op, jeg kigger i spejlet. Tænker, jeg må være bedre end dem alle sammen. Hvor er Emil hen? Ja, hvor er Emil? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Hold, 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 hold. Ej, det er bare. Jeg var faktisk til håndvold i går. Ej, var det nice? Ja, det er fucking fedt. Ved du ikke, hvor døjs er? Nej, ved I det? Stille, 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 nu står Lenny op. Han er rød og skæl. Han strækker sin hvide og korte krop, mens vi snyder systemet. Vi hyler og tuder, men så kommer du. Redder os fra faglig viden. Vi griner og sludrer i timevis. Og Nina dig savner. Åh, Lenny. Åh, Lenny. Åh, Lenny. Vi gør i timerne. Vi drømmer os langt ud i det blå. Oh.
til leg, siger hun nej. Hun lukker ikke nogen ind, hvis du kommer for sent, heller ikke dig. Du kan næsten se det på det, verden kan ikke nå det. Hun siger, vi jagter drømme. Åh, hun siger, hey Nina A, vi laver linjer i dag. Spiller om alene, siger skru nu ned for det der musik. Der skal være plads til alle, og lad os holde afstand. Skru nu ned for det der musik. Der skal være plads til alle, og lad os holde afstand. Vi drømmer om Pythagoras. Pythagoras. Vi drømmer stadig om Pythagoras. Pythagoras. Hvad er jeres afdeling? Hvad er vores afdeling? Vores er afdeling af, afdeling af, afdeling af. Vores er afdeling af, afdeling af, afdeling af. Vores er afdeling af.